Sjovt at se udviklingen, dels at de har taget det her boldspil og holdspil rigtig godt, altså de har taget godt imod, og Lisbeth og jeg har også udfordret os selv, ikke mindst, men også deltagerne i forhold til at for eksempel spille hockey, som vi har gjort i dag. Det var, havde jeg i hvert fald selv meget i tvivl om jeg overhovedet turde gøre det med vores koldbordere. Men det har vi gjort, og det har vist sig at være et rigtig godt valg, vi har taget. Ah! Åh, du tager på min stær. Det må man heller ikke. Du må heller ikke skub. Du er træt. Prøv at beskrive, hvad det er, der er godt. Jamen, det er hele atmosfæren. Altså, det er jo ikke bare det at spille bold, fordi humoren, den kommer absolut også med at spille, hvor at... de siger godt nok, at man skal ikke vinde, men altså, jeg holder på, at det er æren. Nu spiller jeg brits, ikke? Så det ved man godt. Det er æren, det drejer sig om, ikke? Og den er meget vigtig, synes jeg. Altså, men man bliver også grebet af det, fordi at, det er jo sjovt, at man bliver barn på ny. Ui!